Inger Bjørn Knudsen, vi sidder i redningsstation Flyvholm ved Harboøre. I er i gang med at lave et nyt projekt her. Hvad er det går ud på? Jamen, det er egentlig et projekt, vi kalder Jernkysten, som har løbet nogle år, men som vi har videreudviklet på. Vi har en hjemmeside, der hedder jernkysten.dk, og den kommer simpelthen til at brede sig over en større del af kysten, hvor den fortæller om redningsvæsen og strandinger. Desuden så har vi også fået lavet 5 lydfortællinger, som vi lancerer her på fredag, som er helt nede fra Lyngby Fyr, Abeline Skov, Strandingsmuseet Thorsminde, Flyvholm og Bovbjerg Fyr. Og her kan man så sætte sig ned og trykke på det sprog, man nu gerne vil høre, og så lytte til en lydfortælling, en dramatiseret lydfortælling om en stranding, eller her om en stor ulykke, der var her på Harboøre i slutningen af 1800-tallet. Har du mulighed for at give et eksempel på lyden her? Ja. Hvor længe var det her indslag? En 5-7 minutter. Så man skal sætte sig godt ned. Det er derfor, vi har fået lavet bænke som en del af det. Man må godt leve sig ind i den her fortælling. Det er meningen.